bag hende. Og for at se. Ej, det må være et eller andet fup, tænker hun. Så går hun helt bag ved hende. Skal du se. Der. Så står hun der. Men hun bliver heller ikke spejlet der. Hun bliver heller ikke spejlet der. Er du forvirret? Ja. Hvad er det? Så synes jeg, du skal have et tredje klip, hvor hele afsløringen kommer. Det er nemlig ret godt gået. Nu skal du se her. Der kommer hun så ind igen. Der står 2 og bliver spejlet. Og det forstår de jo ikke. Hov! Det er hendes tvillingesøster. Det er simpelthen et fantastisk stykke arbejde, det gør, hvis du... Og den er meget, meget lang, kan jeg sige. Man kan finde den, den hedder Stupid Videos. De har simpelthen totalt synkroniseret deres bevægelser, og så er det 2 helt ens rum. Men det er altså godt gået. Der skal en vis fælles motorik til der. Hvor er det fantastisk. Er det ikke sjovt? Jo, det er det så. Ja. Men det kan man ikke, altså, det er sådan noget, det er jo det, der, altså, det er så, jeg er så glad for, når sådan noget bliver afsløret. Så man ved, hvad det drejer sig om. Ja. Jeg kan slet ikke rumme, når jeg ser tryllekunstnere, og man ikke får at vide, hvordan de gør det. Det får du næsten aldrig at vide. Nej, det er også det. Derfor er det en fantastisk forløsning, synes jeg, Ole, at der er en forklaring på, hvorfor tingene er sådan. Så jeg har beroliget dig her fra morgenstund. Tak. Ja, farvel.